En coronavaccination starter med en indsprøjtning, f.eks. i skulderen. I vaccinerne fra BioNTech, Pfizer og Moderna, der indsprøjtes RNA-molekyler indkapslet i fedt. Molekylerne trænger ind i cellen, hvor de frigives fra deres indkapsling. Andre vaccinetyper, f.eks. dem fra AstraZeneca og Johnson & Johnson, de gives i form af DNA, som sidder inde i et andet virus, altså ikke et coronavirus. De kaldes virusvektorvacciner. I de vacciner så trænger DNA-strangen videre ind i cellens kerne, der hvor kroppens eget DNA også findes. Her bliver det transkriberet. Det betyder, at al informationen kopieres fra DNA til RNA, og det eksporteres så ud videre fra cellekernen. Fra det tidspunkt fungerer de fire vaccinetyper igen på samme måde. Vaccineinformationen findes som RNA, klar til aflæsning. RNA skal egentlig aflæses til at lave cellens egne proteiner, men med vaccine-RNA så laver maskineriet nu i stedet det protein, der sidder uden på coronavirus. Det hedder spike-protein. Spike-protein giver coronavirus dets form og faktisk også navnet corona. Det er det molekyle, som virus bruger til at få adgang til vores kropsceller. I de fleste vaccinetyper flyder spike-proteinet frit rundt, altså uden resten af coronavirus. Når spike-proteinet flyder rundt, så fanges det af et såkaldt antigen-præsenterende celle. Den viser så spike-proteinet til en T-celle, og når den gør det, så startes en immunreaktion. En immunreaktion det er en hel kaskade af ting, som foregår. Her er det f.eks. en B-celle, som bliver aktiveret. Samlet set så vil resultatet være, at kroppen begynder at producere antistoffer mod spike-protein. Uden det her klargjorte forsvar, så bliver vi nemt inficeret med coronavirus. Men når kroppen er klar og forberedt, så vil vores immunforsvar hurtigt nedkæmpe indtrængende coronavirus.